I dag gør jeg alt det, jeg ikke må. Og det kan jeg løje for. Der, hvor jeg sidder lige nu, der går rigtig mange mennesker forbi. De skal ind på noget, der hedder Christiania. Det er der, hvor jeg er lige nu. Jeg gider ikke at vise nogen noget, hvor jeg sidder. Jeg sidder lige ved siden af et eller andet sted, hvor nogen går forbi bagved. Nu skal vi høre, hvad der sker. I dag, der tager jeg sådan en her. Nu skal I bare se, hvad jeg gør i dag. Skal jeg se her. Så tager jeg sådan en dem her. Den her. Så tager jeg, det hedder en politibetjent. Jimmy Anders kender Årtsmagt. Det kender jeg. Klovneshowet. Okay? Det har jeg tænkt mig at gøre. Jeg tager noget vedmål herinde, hvor jeg sidder. Og så har jeg tænkt mig at lægge ham ned, og så har jeg tænkt mig at pryle ham til han dør. Nej, det må jeg ikke gøre. Nej, jeg skal bare lægge ham ned. Jeg lægger ham bare ned. Og så herovre, der er en cykel. Og så ligger han og glor. Og så sidder jeg bare lavet som ingenting. Jeg siger, undskyld, jeg er psykisk syg. Vær med på et vedmål, om jeg tør eller ej, for jeg tør godt. Tør du ved med mig? For at spørge min mor. Når jeg siger, gør det, så gør jeg det. Og hvis der kommer en panserbil, der passer lige i beskrivelsen i mit hoved, han skal bare ligge et sted. Så kan jeg love dig, for det er, jeg træner ret mange gange til at lægge nogen ned, og det er jeg rigtig god til. Og det kan godt være, at han havde blå skjort på, og osteklokke, eller fanden de kalder dem der selv. De er kraftigt med klammen, det kan jeg løje for. Og de skal satme med ikke komme her til min has, det kan jeg løje for. Så sådan er det bare. Tilbage til, jeg ved sgu ikke om kaldet reality, men jeg ved i hvert fald, at lige om lidt bliver det uploadet. Og hvis der kommer en forbi med en rigtig beskrivelse i mit hoved, så skal jeg lave, så bliver jeg gerne og siger, undskyld, du ligner bare fjenden. Det er godt, at du har blod skjort på det, hvad du har, men du skal ikke komme her og gå, hvor jeg står og sidder og hvad fanden er, for jeg er hjemløs, så er jeg fucking ligeglad, forstår du det? Forstår du, hvad jeg fucking er ligeglad, og ligeglad er? Ja, du er ligeglad med mig, men jeg er også ligeglad med dig, du siger, når du ligger nede, så er det ikke, om du får sparket tænden ud af mig også. Det er det, man kalder rigtig ligeglad. Er du lige så ligeglad med mig, som du er med dig? Ja, det kan du for, og du er bare politi. Men tøserne rører jeg ikke nu. Men hvis jeg giver den samme behandling, som de gav min til ven Nicky Slagelse, en anden dag direktør Knud. Nej, hvad fanden var det, hedder ham den gamle for Slagelse? Hvad er det, du hedder nu? Hvad er det nu, der hedder? De gamle svin, der er oppe i hjørnet der med det grimme tud, og det der, man kunne sige, det var alkoholiker i fritiden og lignende. Hvad fanden er det, du hedder du? Og Kurt, ja, Kurt. Du hedder Kurt. De gamle svin, ikke også? Nu skal du høre Kurt fra Slagelse, Vestjyllands politidirektør, eller hvad fanden du sagde, du hed. Ved du hvad, du er? Du er det klammeste svin, jeg nogensinde har mødt, og spørger mig, om jeg så har Jensen er kommet på junk. Er du selv på skong? For det har du haft godt af, fordi så har du haft lidt mere intelligens end en fucking 4-årig. Der er fandens det forskel på skong og junk. Direktør, politimand, eller fanden du siger det. Det er i hvert fald blå i pæren snart, og det er også om øjnene, hvis du ikke slapper af, for så kommer jeg hjem på din hjemadresse, forstår du det, Kurdistan? Så ryger du nemlig derned, og de kan også genkende dig, Kurt. Forstår du det? Forstår du det, Kurt? Jeg er fucking ligeglad, jeg skal nok på det, hvad jeg har allerede fundet ud af, hvor det er, sådan en jakker, du bor, for der er nogle hjemløse, der har faktisk været og spurgt dig, og de ved faktisk, hvor du bor. De kunne bare ikke lige huske det, hvor du var for. De er nemlig på junk, Kurt, ved du hvad? Og de skulle ligeglade med, for de skylder ikke, fordi de skylder mig noget. De skulle ligesom sidde frem på samfundet og give dig en tur lige til pension, ikke? Du tror, du skal have en god pension og slappe af, ved du hvad? Vi kalder det stalker.dk, politi, fuck af, gå hjem.dk, hvad fanden du kalder det, Kurt? Ved du hvad? Du er eddermame pisse mig, Kurt. Det kan jeg love dig for, Kurt. Det er godt, at du er direktør for hele lortet, der hvor du kommer fra, men hvor jeg kommer for ikke, der er direktør for her lort, det betyder, at du er fri, så er jeg direktør for dit liv. Forstår du det, Kurt? Vi ses derude, Kurt. Det kan være, du er fra arbejde lige nu, når du ser den her, du sidder og tænker, har jeg virkelig pisset ham så meget af, da han sad på gulvet, da jeg spurgte ham om junkie? Ja, det har du, Kurt. Og ved du hvad? Nu er det personligt, Kurt, og ved du hvad, det bliver personligt, så er det skide sjovt for mig, og ikke så sjovt for dem, jeg laver personligt for, fordi jeg har rigtig mange, der kunne tænke sig at hjælpe mig med lige mig. Du siger, når der sidder uden for dit hus, det kan være mig, det kan være en med en til. Det kan også være mange andre. Forstår du, Kurt? Det kan være, at vi lige fandt sindet, det kan være, at vi rigtig ondt sindet. Det kommer an på, hvad en lige humør. Ligesom du også skifter med nogle gange, så slår du på folk, nogle gange gør du ikke. Du har ikke slået mig endnu, og du kan lige få fingrene over højere, end du gjorde sidste gang, da du skulle til at være smart. Ved du hvad? Så bliver du smart en gang til, det er på sygespor bagfra, det kan fortælle dig, Kurt. Fortæl dig det. Forstår du det, Kurt? Kurt, din spurt. Hvad var det, du sagde, du hed? Var det Kurt? Er det rigtigt? Du ved, at man sidst din spurgte, det kan forstå dig. Direktør, politibøjser, mand. Og jeg håber, at nogle kollegaer kommer fint. For så griner de også, ligesom de gør ned på tankstationen nede på Shell. Det er, hvad hedder den nu? Cykeline. Hvad hedder det? Cykel K? Ja, Cykeline, bare kan jeg sige. Cykel K. Der stod dine ældre betjente. Og sagde, når det er dig med øjet. Og så den anden viske lige at strække den anden. Ja, ham med Kurt. Og så grinede de. Gå ved, hvad det betyder. Om det var mig, der vandt, eller dig, der vandt. For det var dig, der løb, og det var mig, der sad og grinede til sidst. Og jeg sagde til dig, at jeg kan gøre det på 21 dialekter, så jeg siger, syg sprog, 21 dialekter, Kurt. Hvad kan du på, jysk og dansk, eller hvad? Jeg har ikke hørt dig snakke dansk endnu, men kan du også dansk? Hvorfor i Jylland kommer du, siger du? Kurt, prøv lige at spare mig en gang. Nå nej, for helvede, det er sgu ikke live. Det er rigtigt, det er. Ved du hvad, jeg uploader lige om lidt, ikke, Kurt? Og så tager du lige og følger med her. Kurt, nu skal jeg lige have skrevet en sms til ham der. Du ved ikke, lad os kalde ham Jakob. Jakob Dick, ham kender du godt, det er ham der, ham der narkoman, du kan lide. Ham, du har fået tæsket et par gange. Ved du hvad, Kurt, det er min lillebror. Og da jeg fandt ud af, at du har fået ham tæsket af nogle andre korrupte betjente, og jeg hørte her til morgen også, ved du, hvad de også har gjort i historikken?
Skal vide skoven, Kurt. Hvor er det, I kommer til at blive? Du bliver skal vide skoven, bare som pensionist, og så er der ingen, der kan hjælpe dig, for så ligesom... Så er du ude at klubbe, hvis man kan sådan, og det er lige meget, du tror, du skal have efterløn og sådan noget, ikke? Det er lige meget, det skal du ikke bruge, det hvor du kommer ind. Vi skal lige bruge dine penge, inden du krasser helt af. Og det er ikke en trussel, det er bare ligesom en, hvad skal man sige, en fremtidsplan for din pensionsopsparing, den ligesom ryger over ved andres kasser. Hvis du er ligesom, altså, du får en på kassen, du ryger på vores kasse. Hvis du står og mener, ikke? Det er ingen trussel, du bliver bare holdt op i hjørnet nu, Kurt. Du er helt alene, når du er fri. Forstår du det? Det er jeg ikke. Jeg har rigtig mange, der gerne vil fri. Ved du hvorfor? Vi er hjemløse, Kurt. Og det er sådan som dig, der gør, vi bliver hjemløse. Ved du hvorfor? For så bliver vi hjemløse. Så forbliver hjemløse. Hvorfor? Så kan jeg hjælpe flere tusind, som har gjort igennem min historik. Igennem min historik har jeg hjulpet tusind. Du måske hjulpet 20, hvorfor? For du har kun 20 ting, der kan klippes af. 10 tæer og 10 fingre. Det er de 10 ting, du kan hjælpe dig selv med at sige, au, vi stopper her. Lad os give resten af pensionsordningen. Dig, Mik, og din bande. Hvad er det for en bande? Det ved jeg ikke. Lad os kalde den, røverbanden af alle politibetjente i hele Danmark bliver røvet af mik.spande.dk et eller andet. Bare for sjov, fordi jeg kan mærke på det, du er så fucking rup, og når der er så dårlig respekt for en, der sidder ned og sidder og tyder og fortæller om, hvordan jeg bliver slået ned og næsten går ihjel, og du så sviner mig til på den måde, ikke? Så skal du se, nu skal du nok have fat i dit direktør og beskytte det der beskyttelsesting, som jeg snakker om sidst. Det var ligesom om det her Rasmus Klub der, ikke? Nu koster det dig så 1.500 i skattepenge for dig selv. Fordi du har været så dum over for en ligesom mig, som er intelligent og har så mange mennesker bag mig, der kan finde en dig så nemt. Så du bliver nødt til at få beskyttelse mod sådan mig. Der er ikke på at røre dig, men alle de andre, når de ved, hvor du bor, så gør de det bare en tjeneste der, og drille dig lidt, ring på dine klokker og sådan noget, bange for vinduet og kaste nogle sten. Bare sådan nogle forskellige herster. Så du er nok nødt til at flytte adressen 300 gange, inden du flytter videre i livet, hvis man kan sige sådan. Så Kurt, nu kan jeg ikke huske, hvad det er nok at sige, at det er dig, der direktøren, den skalle, klamme idiot, der var så dum at fortælle mig, at jeg var junkie. Og det var der nogle dage efter, hvor det var, jeg var besøgt for at slå ihjel af Brian, og så ham der Michael Olsen, der betalte af Michael Carlsen, nede i buret der, som du ikke gad at gøre noget ved, for det var slet ikke interessant. Nej, nej, og dem, der sælger næsten, hvad er det, 8 kilo has om året eller måned, og de må godt, fordi det er jo bare dem. Men herinde, hvor jeg sidder nu, og det kan sige, det sted, hvor der var solgt rigtig, rigtig meget, rigtig god kvalitet. Ikke det der lort dernede fra, de selv laver en rigtig god kvalitet, hvor det er for så billigt, du, at man kan næsten få det med hjem i poser og sæk. Forstår du det? Og nu, når jeg har fået det med hjem i poser og sæk, så skal du regne med, at du får nogle forbandet smæk, Kurt, på din efterlønskonto. Og hvad der er? Hvil i fred. Forstår du det, Kurt, din klamme strissersvin? Og hvis der kommer ind din betjente kunde her, ikke? Så ligger hans kollega lige der, Kurt, på grund af dig. Og så hedder jeg Kai. Næste gang, de skal se min ID, så er det stadig ukendt adresse og glit, hvor jeg så befinder mig. Det er for at blive ukendt, dit svin.